Jamen jo, min inventar engang. Vi kan godt lige lave sådan en inventar gennemgang. Og kæmpe skud til Skinbaron. De har givet nogle af skinsene, og man kan købe skins på Skinbaron, og man kan lade bruge MobilePay derinde, hvilket er fucking insane. Og alle skins inde på Skinbaron, mere eller mindre, er billigere end Steam-markedet. Så hvis man godt kunne tænke sig at købe og sælge skins udenom Steam-markedet, hvor der også er billigere end Steam-markedet, og man kan trække pengene ud. Ligesom man kan også købe og sælge på Facebook, men det er mere sikkert inde på Skinbaron, fordi du ved, de fungerer som mellemmænd, så der risikerer man ikke at blive skamet. Så det er nice. Den her, det er en havl. Den købte jeg for mange, mange år siden efterhånden. Det har været 3 år siden snart, er det ved at være. Så den har haft lang tid. Mega nice. 0,08 float. Mega pork. Flot havl. Næsten FN float. Så er den her. Den fik jeg en, der hedder Kon_V2, som jeg har fået for mange år siden også. Den har bare beholdt. Så det er en rigtig flot USP. Hvad den hedder? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den er fra Nametag på. Den er også fed. Og for den her, den er også meget fed. Hvorfor gør det alle udenom Steam? Det er fordi, når du sælger på Steam, så kan du ikke få penge ud på din rigtige konto. Click confirm, det er det, den hedder. Så er den her mega smækre, lækre, lidt måske dårlig float M9 Sapphire, som jeg også har haft i 2-3 år efterhånden nu. Jeg tror faktisk, jeg købte noget af mit... Jeg købte noget af aprilstream dengang. Det er også ved at være 2 år siden, jeg har haft den her. Mega nice. Den er også FN. Den er bare lidt dårlig stand, men ja. Så er en flip knife her, der er ikke så meget at sige om den. Det er bare en marble fade. Det er bare fordi, jeg lige følte for at købe sådan en. Så er den her Kermit Doppler her, den fik jeg for 1500 kroner for 3 år siden eller sådan der. Og dengang så kostede den sådan 1700-1800 kroner, og den anden phase 2. Så den var det mere værd end en normal Doppler. Karambe der. Og jeg tror, den her, den går for omkring 4-5.000 nu, eller sådan der. Så det er også rigtig god pris. Glad for den. Så er en Karambe Marble Fade. Også bare fed kniv her. Mega nice. Ice and Piss på bagsiden her. Nej, det var forsiden. Og så har jeg bare en nemlig Crimson Whip her engang. Også hygge nok kniv. Så er den her. Sue Wild. Hvad er den hedder? Lotus. Wild Lotus, ikke den her? Den købte jeg også for omkring 2.000 euro, eller sådan noget, for et par år siden efterhånden. Ja, og nu koster den sådan 6.000 euro. Så det er også fint. God pris. Den her, den købte jeg for sådan 2.000 euro. Nu er den så faldet, så det er lidt træls, men det var det her. Lidt Halloway AK, men den dropper jeg ikke mere. Så har vi en Asimov, det skal man også lige have. Så har vi en Dragon Lore, den købte jeg også for 3-4-5 år siden. Nej, 3 år siden har jeg købt den for. Mega nice. Og hvad er der så mere spændende ting? Jo, en Hot Rod, den købte jeg lige da der kom en buff til M4-8S. Og den er også bare 2-3 gange i pris lige siden, hvilket under et år siden føler jeg. Så den har også været fin god pris. Der er mere... En Glock Fade kan vi også få 1.500 kroner. God pris, god Glock. Glad for den. Har haft den i mange år. Det kan være faktisk bare så, at jeg skulle snyde nogle stickers på den. Hvornår kommer der tilbud på stickers? Så skal man lige have et Stockholm. Tag lidt flame sticker på. Det skal jeg bede om. Køber du items som stickers, eller kun Liquid tager den varmeste play AK, hvis det skulle være? Jeg kan betale ikke ekstra for stickers. Det her Tai Lu sticker, det skulle vist være ingenting værd. Yep, jeg har ret. Falmes. Den her USP her, den var egentlig unboxed, og den er faktisk også fint nok. Souvenir. Check engine. Så faktisk ikke, der er så meget ellers i inventorien. Der er nogle smosk. Jeg har også nogle crates hernede, tror jeg. Case. Så har jeg noget her. Nu har jeg sådan nogle cases bare fyldt med stickers, som aldrig steg i pris, hvilket er træls. Så har jeg en vores gode skins her. Der er Gnome stickers. Der er sådan en masse. Det er sådan, du ved, det er ikke sådan mega dyre skins, men de er stadig nice nok. Så har jeg jo bare nogle cologne stickers. Jeg ved fandme ikke, om de er nogle penge værd efterhånden. Og det er en IP også. Og så er det den Glock Fade, du har været. 4-5.000, tror jeg. Så det er lækkert. Kan jeg ikke få nogle skins? Jo, hvis du betaler for det. Få et arbejde. Get a job. Get a house. CS tax. Jamen, jeg føler faktisk, at vi vil køre noget andet end CS. Jeg vil hellere kigge lidt på nogle skins en gang. CS. Nej, jeg vil sørge på den, så skal jeg hjemmeside. Sådan en flip knife. Den er dyr, den der. Koster den godt nok så meget? Og sådan en, der har minimum wear. Har de en emerald hand? Det har de ikke. Jeg går lige til en på buff. Fra mors kort. Er der bydeprisen, det kan jeg ikke, nej. Den billigste der er det 15. Så den koster lidt over, end hvad den gør på buff. Men hvis det skulle være en ruby. Ja, hvad jeg siger. Hvor bevidst er du om dit ansvar som rollemodel for en masse unge mennesker? Det er da rimelig bevidst om. Jeg synes, der er en fornuftig unge fyr, der har sine værdier på det rette sted. Så du kan byde på prisen på buff. Ja, men det er jo ikke sådan, altså jeg går bare efter markedsprisen herinde. Hvad kunne ellers være en fed kniv? Nu har jeg ikke nogen af. De er da glade for den. Bare butterfly, de er for dyre. Okay, der er jo faktisk god pris på den her M9 Sapphire der. Eller Ruby hedder det så. Men jeg har bare en normal M9, så det ved jeg ikke lige, hvor spændende det er. Køb en skeleton så. Kras pris på den der. Hvorfor er der 2 forskellige priser ved dig? 2 forskellige, mener du? En Talon Knife, er den fuld blar, eller hvad? Jeg skal bare have en Sapphire, sådan en der. Fuck, en Navaja Ruby koster der ingenting. Talon er syg, men jeg gider bare ikke, hvis det er sådan en bolle i røvpris. Det er den billigste, den der.